Vi har lavet en app, der hedder Roomy, som hjælper vores medarbejdere her i Deloitte Hus med lynhurtigt at finde et ledigt mødelokal. Jamen, appen virker ved, at der, i alle vores mødelokaler her, sidder der en sensor, og den sensor sender noget data. De data opsamler vi, og så kan vi se på sensoren, om der er nogen i lokalet, eller om der ikke er nogen i lokalet. Og på den måde kan vi ligesom synliggøre via appen, via nogle røde og nogle grønne prikker, om mødelokalet er frit, eller om det er tilgængeligt. Det, der, det fede ved det her er jo, at det bygger på nogle ret simple standardkomponenter. Og det betyder, at vi faktisk kan rulle det her ud, ikke bare i Deloitte Hus, men også alle mulige andre steder, for meget, meget få penge og i en kendt infrastruktur. Det betyder, at du skal ikke hoste noget selv nødvendigvis. Så det har været enormt nemt faktisk at gå til og rigtig sjovt at arbejde med.